som alle sammen er klædt som danske soldater og med nåle i, for at forbande den danske hær. Så det her med, at svenskerne også anvender magi mod den danske hær, det gør han jo sådan super ekstra paranoia. Så når vi kommer hen til omkring 1617, så tænker han, nu må der ske noget. Og så sætter han en helt ny lovsamling i vandet. Det har været sådan tidligere i Danmark, så har man traditionelt dømt hekse, fordi de har lavet en forbrydelse. Det vil sige, at man har brugt magi til at forbande kvæget eller kaste en forbandelse på onkel Ip, så man ikke vil have giftet sig med en eller anden. Men det her med, at man helbredte folk eller brugte magi til kærlighed osv., det så man sådan lidt mellem fingrene med. Men fra 1617 så bestemte Christian, at det skulle være forbudt det hele, og så begyndte tingene altså at eskalere. De fleste retssager, de bygger på det, som man kalder for maleficium-princippet. Altså det her med, at heksen har et hævnmotiv. Heksen har været ude og slå en ihjel, eller heksen har forgiftet en eller anden. Der er danske hekseretssager en del anderledes end dem, vi finder på kontinentet. Der har man nemlig sabbatsager. Og det har vi faktisk ikke rigtigt i Danmark. I sabbatsagerne, der siger man jo, at heksene de er sammen om at flyve til Bloksbjerg, og så fiser de rundt og danser med djævlen hele natten osv. Og så angiver man hinanden, og ofte så er der store retssager, man måske 10, 15, 20 hekse involveret, der har været til sabbat om natten. Det begreb er stort set ukendt i Danmark. Det er næsten altid enkelte hekse, måske 2-3 stykker, der har lavet en sammensværgelse om at slå en eller anden ihjel, som de danske hekseretssager bliver fokuseret omkring. Fra 1576, altså før Christians lov, der fandt man også på, at hekseretssager, de skal altså igennem 2 retsinstanser i Danmark. Det var alligevel så voldsom en anklage og så voldsom en eksekvering af en dødsdom, at man skulle brænde en person levende, så man ville være helt sikker på, at personen var skyldig. Så byretten kunne godt dømme en heks skyldig, men sagen blev automatisk anket til landsretten. Den skulle simpelthen igennem landsretten, før at dommen måtte eksekveres. Og der findes faktisk en enkelt sag, hvor at, man efter byrettens dom kom til at brænde heksen, hvor efter at landsretten frikendte hende, og man måtte udbetale en temmelig stor erstatning til familien for uretmæssigt at have henrettet hende. Så man insisterede simpelthen på, at det skulle igennem 2 retssager, for det blev anset for at så alvorlig en anklage. Som sagt, så efter 1617, ja, så ændrer man procedurerne lidt til også at gøre sådan den godgørende magi ulovlig, og fra den periode efter 1617, der kender man faktisk 23 sager, hvor at hekse er blevet anklaget for at have lavet helbredende magi, og der er 4 sager, som handler om kærlighedsmagi. Så det der hævnmotivet, det går altså lidt ud efter at Christian 4. han begynder at blande sig i lovgivningen. Og det vi ser på billedet her, tegningen eller stikket her, så vidt jeg er orienteret, så kommer tegningen fra Holland. Men det var faktisk den henrettelsesmetode, der var mest anvendt i Danmark. Det var, at man brændte heksen bundet til en stige, og så smed man hende simpelthen ind i bålet på den her måde. Og så kunne man binde krudt på kroppen forskellige steder, så hun eksploderede og sandsynligvis døde ganske kort efter, at man kastede ind i den. Netop fordi, at heksesager blev prøvet ved 2 domsinstanser, så var det tit sådan, at når en heks blev anklaget ude i provinsen, så gik der ikke så langt, så endte de herinde i København. Og det store heksefængsel i København, det var over på det, som er Christiansborg Slot i dag. Dengang var det Københavns Slot. Det store firkantede tårn, som man kan se her midt i, Blåtårn. Det var traditionelt det fængsel, hvor man kørte heksene til, og her opholdt de sig. Og var de dømt ved første instans, ja, så var det også her, hvor de blev torteret til at indrømme det, som de nu har gjort. Det fængsel her i Blåtårn blev også brugt til andre sådan meget strenge former for kriminalitet. Det var også her, hvor man fængslede pirater. Når folk blev taget for pirateri i Danmark, så røg de også til Blåtårn. Så Blåtårn, det var simpelthen det centrale, rigtig hårde, lukkede statsfængsel tilbage i Christian 4. tid. Og når vi nu er ved København, så skal vi ikke ret mange meter op ad gaden, fordi at det hele det foregik op på Gammeltorv. Så det er i dag et yndet udflugtspunkt, hvor folk sidder oppe ved springvandet heroppe, men det var faktisk der heksebåden stod i København.
Det var der, hvor de offentlige henrettelser de foregik, og nu har jeg sat sådan lidt af en lønningsliste op for en bøddel. Det var en meget bekostelig affære at brænde en heks. Bøddelen han tog 4 daler for at brænde en heks, og til sammenligning så kostede det altså kun 2 daler at få en hængt eller en halshugget. 4 daler, det var faktisk det samme han tog for at sætte en mand på hjul og stejle. Det vil sige, at han skulle halshugges, og så skulle han parteres i 4 dele, og hovedet skulle sættes på en stage, og han skulle op på en stor stage osv. Så det har været ganske dyrt at lave den her type henrettelse. Og som jeg satte på hernede, altså en karl ude på en gård, han fik 5 daler om året. Så det kostede næsten en helt årsløn for en ganske almindelig arbejder tilbage i 1600-tallet at få en heks brændt. Og der findes også nogle sjove sager, hvor man har prøvet på at undgå, at heksen skulle brændes i nogle områder, fordi at egnen var fattig på brænde. Og der var også nogle steder, hvor man var lidt bange for den her røg fra heksebålet, for hvis den nu kom ud over afgrøderne, så var man sikker på, at det sved alle afgrøderne af. Jeg ved ikke, om du kommer ind på det. Men med hensyn også til mængden af brænde og sådan, hvad gjorde man egentlig herhjemme? Lod man dem bare blive sådan let ristet, og så trak man dem ud, eller skulle de brændes helt? De blev brændt til døde. Ja, okay, men altså skulle hvad skal man sige, de jordiske rester også brændes op? Hvor lang tid brænde mellem? Det har lang tid. Hvad bødlen har gjort med det bagefter, det ved jeg ikke, men en af tingene, som er, altså, vi har jo nogle ting, som ligger implicit i det med henrettelser, som mange mennesker ikke tænker over. Men i de gamle henrettelsesformer, der kan man have en ærbar henrettelse. Det betyder, at man bliver henrettet, og så bliver man faktisk lagt i kristen hvid jord. Det vil sige, at man har mulighed for at genopstå. Det var ofte noget, som overgik adelen. Så blev de halshugget med sværd, og så blev det alligevel begravet på kirkegården. Men en røver for eksempel blev hængt, og så hang han i galgen og rådnede op og blev ikke begravet. Det betyder, at han kom ikke i kristen jord, og derfor kunne han ikke genopstå på den yderste dag, så han var evigt forbandet. Og det samme med en heks, som blev brændt. Så der er den der ekstra straf i det, hvor du på hjul og stejle, så var du heller ikke lagt i den kristne indvidede jord. Og den her dimension skal man tage med ind i det. Så når man har brændt heksen til døde, så hun altså ikke røget på kirkegården i en sæk og blev begravet. Man har bare skaffet sig af med de jordiske rester på en eller anden måde. Så er der sådan lidt statistik. Vi kan først starte med at spørge om heksen er uskyldig, og det var der rigtig mange af, der bestemt ikke var. Forstået på den måde, at hvis man nu lovgiver mod, at man bruger magi for at slå en eller anden ihjel, jamen så var der faktisk nogen, der blev taget med fingrene i fadet. Der er en sag fra Aalborg, hvor der sidder 6 kvinder med voksbørn, som stikker nåle i, fordi de kaster en forbandelse på en eller anden. Og der er nogen, der bliver taget med fingrene i, at de kaster forbandelser på folk osv. Men der er selvfølgelig også rigtig, rigtig mange landsbytosser, for at sige lige ud, der bliver anklaget, fordi folk er bange for dem. Og der er en stor grad af mobbekultur i det her. Altså det er fattige udstødte folk, som man ligesom havde en god chance for at kunne skaffe sig af med. Men der var nogen, der var skyldige, hvis vi nu tager det på den her måde, at det er altså forbudt at bruge magi til det her formål. Men i Danmark, der kender vi til 500 dokumenterede sager, og dem kender vi kun fra Jylland. Og det betyder, at der måske har været 1000 eller 1500 sager i Danmark. Grunden til, at vi ikke kender dem fra Fyn og Sjælland, det er simpelthen, fordi arkiverne er brændt. Så vi har faktisk kun sagerne fra landstinget over i Jylland. Så vi har 500 veldokumenterede sager, men der har sandsynligvis været lige så mange på Sjælland og lige så mange på Fyn. Så vi taler måske om 1500 sager i alt. Hvis vi ser sådan rent statistisk på det, så passer det med, at cirka 50-51% af dem, der blev anklaget, de blev henrettet. Det er ikke fordi, at den sidste del blev frigivet alle sammen. Men der var bare nogen, der blev dømt, som i stedet for at få en dødsstraf, blev smidt ud af byen, eller blev bedt om at forlade landet. Så der var altså nogle enkelte, som fik en lidt mere lempelig straf, så at sige. Så har vi det her med Christian IV's lov fra 1617. Allerede fra 1618 og indtil 1625, jamen der stiger hekseprocesserne voldsomt. Langt de fleste af de her 500 sager, vi kender fra Jylland, de foregår i de der ganske få år, i 7 år. Så bliver det sådan
lige så langsomt ud, og så er der en periode fra 1654 til 1684, hvor vi ikke kender en eneste sag overhovedet. Og det har man spekuleret meget over. Man har spekuleret over, om det er fordi dommerne ikke rigtig gik forfulgte for det. Og nogle de siger, at det var simpelthen fordi, at alle de her mennesker, der var for mærkelige, og alle dem her, der var hekse og sådan, dem havde man brændt. Man har simpelthen skilt sig af med en hel generation. Hvad forklaringen end er, så er det i hvert fald påfaldet, at der er den her 30-års periode, hvor der er fuldstændig stillestand. Og ja, nu, når vi snakker om skyld og så videre, så er det det her fantastiske instrument, der ligger inde på Nationalmuseet. Man kender det i forskellige udformninger. Det er faktisk et hekseinstrument. Det går ud på, at hvis der er en, der har stjålet noget fra dig, ja, så har man sådan et instrument her, der hedder at slå tyvens øje ude. Så fokuserer man på den her tyv, der har været inde på sin gård, og så har man sådan en lille kugle med en kobbernagle, som man banker i ovenpå her, og så ideen, altså den her tyv, som har stjålet noget fra gården, hans øjne ryger ud. Det er simpelthen en forbandelsesmaskine. Man kender 2 eksempler på den. Der er den her, som ligger på Nationalmuseet, og så ligger der en på et museum i Jylland. Så der var faktisk nogen, der brugte magi. Og hvem var heksene, så var her i Danmark? Ja, altså, på baggrund af de her 500 sager, så har man jo selvfølgelig lavet lidt statistik, og det viser, at 90% af dem, der blev anklaget, ja, det var kvinder. Og 86% af alle dem, som blev anklaget, det foregik på landet. Det er altså et landligt fænomen. Det er ikke noget, der sker særligt tit i byerne, men ude på landet, der forstod man at anklage hinanden. Så når koen der var død, så må det være meget medikeret, der er kastet en forbandelse på. Så er det også sådan, at det er en meget moderne myte, at mange af heksene, det er sådan nogle unge, smukke kvinder, og de er sikkert anklaget på grund af deres seksualitet. Og det har ikke rigtig nogen bund i virkeligheden. Næsten alle kvinderne, der blev anklaget, de var gifte kvinder, og de var over 50 år gamle. Og det hænger sammen med, at det tog rigtig, rigtig lang tid at blive anklaget for hekseri. Ikke fordi det tog lang tid at gå til domstolene, men det var ofte sådan, at de her kvinder, der blev anklaget for hekseri, de har bygget trolddoms